Okay, Sarah. Skifter. Brandmand Sarah! Undskyld. Kom så, brandmand Sarah. Lad os lukke den. Skifter. Psss. Godt klaret, brandmand James. Så er endnu en brand slukket. Ja, det er rigtig sjovt at lege en brandmand. Men det vil være meget sjovere at være en rigtig en. Ligesom brandmand Sam. Hvad var det? Jeg tror, det kom fra din brandmandsradio. Basen til Jupiter. Basen kalder Jupiter. Jupiter, hvor er I? Mit første radioopkald. Så tag den, Elvis. Hallo, brandmajor Steel. Er alt okay? Nej, Kritlinson, det er derfor, jeg ringer. Lejerne låst ind i Mike Flots varevogn på hovedgaden. Og Mike har tabt sine nøgler ned i et afløb, så han bruger jeres hjælp. Okay, brandmajor Steel. Vi er på vej. Hvad? Det er lige rundt om hjørnet. Jeg kunne redde ham, så vil jeg være en rigtig brandmand. Men James, jeg er ikke sikker på, at du skal gøre det. Babu, babu, babu. Bare rolig, Lion. Vi skal nok få døren låst op. Hjælpen er på vej. Babu, babu, babu. Bare rolig, Mike. Jeg skal nok redde dine nøgler for dig. Hvilket afløb ligger det så i? Det er derovre. Hå? Det er her, jeg kan bruge min magnet. Nu er det eneste, jeg skal gøre, at sænke magneten ned over nøglerne. Og så sidder de fast på den. Sådan, brandmand James. Goddag, Mike. Jeg hører, at du har tabt dine nøgler nede i afløbet. Det er okay, Sam. Brandmand James har allerede fået dem op til mig. Flot klaret, brandmand James. Det var godt tænkt. Tak, Sam. En dag vil jeg være en rigtig brandmand, ligesom dig. Det skal du nok blive. Og jeg redde Mikes nøgler, og så kaldte Sam mig brandmand James, som om jeg var en rigtig brandmand. Wow, er det rigtigt? Ja, så skal holde øjnene åbne. Måske er der en anden situation, som jeg skal hjælpe med.